Jeg vil lige stille dig nogle spørgsmål. Først og fremmest, hvad underviser du i her på skolen? Jeg underviser i dansk på EMO, har 2 hold. Det ene af dem deler jeg som en anden underviser, Anne Tøger. Og så har jeg billedkunst og samarbejderkommunikation. Ja, så du er på begge skoler? Jeg er på begge skoler, ja. Er der sådan en stor forskel på, hvordan I gør det på de forskellige skoler, eller? Ja, altså det er der jo faktisk, fordi størrelsen er jo afgørende faktor for også hvor mange mennesker man møder i løbet af sin dag, eller får talt med i løbet af sin dag. Så heroppe i lærerværelset for eksempel, der er der en mindre gruppe, der er færre læger herovre, end som der er på Koldskab, selvfølgelig har den indflydelse. Ja. Hvad med, hvad synes I sådan, I gør for at I sådan guider eleverne og får dem sådan, altså i gang og holder dem i gang, får dem til at blive her? Altså tænker du fastholdelse? Ja, men også bare sådan fravær, eller hvad tænker du? Ja, men også bare sådan mere for dem til sådan at yde deres bedste. Jeg kan jo så kun lige, skal jeg tale for mig selv, eller vil du have at tale generelt? Ja, fordi det er nok bedst at tale for mig selv, og ikke generelt. Men altså generelt er vi jo sådan meget optaget af faktisk at motivere kursisterne.